Er du en mand over 60 år, lægger du mærke til, at du planlægger dagen din rundt nærmeste toilet, eller vågner flere gange om natten og føler, at du aldrig får en ordentlig genoprettende søvn? Hvis ja, er du ikke alene. Men hvad om jeg siger, at nogle af de mest kraftfulde værktøjerne for at beskytte prostataen din og genvinde livskvaliteten ikke findes i receptbelagte mediciner, men i 3 enkle daglige vaner? Dette er en vigtig samtale, som alt for mange mænd aldrig har. I dag ændrer vi det. Vi skal afdække 3 videnskabeligt støttede praksiser, som hver mand over 60 år bør vide om for at beskytte sin langsigtige helse. Og den tredje, specielt, er støttet af fremragende forskning fra Harvard, som virkelig kan overraske dig. Først lad os raskt se på, hvad vi har med at gøre. Prostata er en lille kjertel på størrelse med en valnød, som spiller en nøglerolle i reproduktionen, men for mænd har dens placering enorm betydning. Den ligger ret under blæren og omgiver urinrøret, røret som fører urin ud af kroppen. Tænk på den som en portvagt. Med alderen udvikler det sig en proces kaldt benign prostatahyperplasi, eller BPH, som er ekstremt vanlig. Dette betyder ganske enkelt, at kjertlen vokser. Ved 60-årsalderen påvirker det omtrent 60% af mændene. Når den vokser, klemmer den lidt på urinrøret som en klemme på en hageslange. Det er netop dette, som forårsager de kendte symptomerne: svag eller afbrudt urinstrøm, vanskeligheder med at starte vandlating, en ubehagelig følelse af, at blæren aldrig tømmes helt, og selvfølgelig konstante natlige toiletbesøg, som fratager dig søvn og energi. Dette er ikke bare små ulemper. Dette er en betydelig reduktion i livskvaliteten din. Men slik skal det ikke være. Dette fører os til vores første og kan ske mest grundlæggende vane: strategisk hydrering. Du har sandsynligvis hørt rådet om at drikke mere vand hele livet, og selvom dette vanligvis er et nyttigt råd for prostathelsen, ligger den virkelige hemmeligheden ikke bare i mængden, men også i tidspunktet du drikker. Jeg kalder det strategisk hydrering. Her er princippet: fordel væsken rigtigt. Fokuser hoveddelen af vandet og væskene om morgenen og tidligt på dagen, og reducer indtaget betydeligt etter klokken er 18 hos tørnhøjen. Hvorfor er dette så effektivt? Når du drikker lite, bliver urinen din stærkt koncentreret. Denne koncentrerede urinen er fuld af affaldsstoffer og kan fungere som en stærk irritant for blæren og prostata. Hvis du drikker mesteparten af væsken sent på kvelden, forbliver denne irriterende sammensætningen i blæren din hele natten og sender kontinuerlige signaler til hjernen om, at det er på tide at gå, samtidig som den irriterer prostatavævet. At drikke mere vand i løbet af dagen hjælper med at holde urinen fortyndet, klar og mye mindre irriterende. Og reducerer indtaget om kvelden giver blæren og prostata nødvendig hvile om natten. Denne enkle ændring kan betydeligt reducere natlig vandlating og føre til dybere og mere sammenhængende søvn. Det handler ikke om at drikke mindre generelt, men om at drikke smartere. Vores andre vane er det, jeg kalder medicin i bevægelse, og det bedste er, at det er gratis, tilgængelig for næsten alle og kræver bare omtrent 15 minutter af tiden din. Jeg snakker om en enkel, let spacertur efter hovedmåltiderne, specielt efter lunsj og middag. Det handler ikke om intense træningsøgter eller maraton. Det handler om at bruge den enkle handling af at gå for at aktivere 3 kraftige beskyttelsesmekanismer for prostata i kroppen din. For det første forbedrer det blodcirkulationen i bækkenområdet. Når du går, øger blodstrømmen i hele kroppen, inkluderet bækkenområdet, der prostata ligger. Forbedret blodcirkulation leverer frisk oxygen og vigtige næringsstoffer til prostatavævet, samt hjælper med at fjerne inflammatoriske produkter. Bedre blodcirkulation betyder en sundere og mindre irriteret kjertel. For det andre hjælper det med at stabilisere blodsukkerniveauet. Efter måltider øger glukoseniveauet i blodet naturligt. En kort spacertur hjælper musklerne med at bruge denne glukosen og forhindrer brå svingninger i sukker og insulin. Dette er vigtigt, da kronisk højt sukker og tilstander som type 2 diabetes er kendte risikofaktorer for forværring af BPH og andre prostataproblemer. Ved at kontrollere sukkeret med en enkelt spacertur, støtter du direkte prostathelsen. For det tredje fungerer det som et naturligt betændelsesdæmpende middel. Let, regelmæssig bevægelse har vist sig at reducere systemisk betændelse i hele kroppen. Siden betændelse er en nøglefaktor, som forårsager forstørrelse og vækst af prostata, kæmper hvert skridt du tager aktivt mod processen, som forårsager disse ødelæggende symptomer. Tænk på denne 15 minutters turen ikke som en rutine, men som et af de mest effektive naturlige betændelsesdæmpende midlerne du kan bruge. Nu går vi videre til vores tredje og sidste vane. Dette emne er ofte omgivet af stilhed eller forlegenhed, specielt blandt mænd i den ældre generation.
Men som medicinsk fagperson er jeg forpligtet til at dele videnskaben, og bevisene her er for stærke til at ignorere. Den tredje vane for at beskytte prostata er at opretholde en regelmæssig ejakulationsfrekvens. En studie fra Harvard University, som observerede mere end 30.000 mænd i næsten 2 år, viste et overraskende resultat. Mænd, som ejakulerede 21 gange eller mere i måneden, havde en reduktion i risikoen for at udvikle prostatakræft på op til 33% sammenlignet med mænd, som ejakulerede betydeligt sjældnere. Den videnskabelige forklaring på dette fænomenet er interessant. Tænk på regelmæssig ejakulation som en intern rensning af prostata. Kønskirtlen producerer væsker, som udgør sæd. Hvis disse væskerne ikke fjernes regelmæssigt, kan de hobe sig op. Denne processen bidrager til at fjerne gamle sekretærer sammen med potentielle giftstoffer, betændelsesstoffer og til og med potentielle kræftfremkaldende stoffer, som kan have samlet sig over tid. Det er vigtigt at præcisere, at dette effekten fra et medicinsk synspunkt opnås både ved seksuel aktivitet med en partner og ved masturbation. Det vigtigste er den fysiologiske handlingen af ejakulation, som udfører denne livsvigtige renselsesfunktionen. Selvom temaet kan være ubehageligt for nogen, viser videnskaben klart, at et aktivt sexliv er en betydelig del af langvarig prostatahelse. Disse 3 vaner er utrolig kraftige for din langsigtige helse. Men hvad om du ønsker at lindre symptomerne raskere? Nyere forskning, specielt fra forskere ved Fukushima Universitetet i Japan, viser, at roten til mange af de værste symptomer for mange mænd ikke bare er aldring. Det er en specifik type skjult blokering inde i prostata. Denne blokeringen kan forstyrre cirkulationen og blokere strømmen, uanset hvilke andre nyttige vaner du har indført. Men den gode nyheden er, at Leyer også har opdaget en kraftig smag af vorvand, en enkel opskrift med et unikt mineral, som specifikt påvirker denne blokeringen og ofte hjælper mænd med at urinere frit igen og sove hele natten. Jeg har lagt igen en lænke til en gratis video, som forklarer denne metoden. Du kan se den akkurat nu ved at rette telefonkameraet mod QR-koden på skærmen. Linken er også festet øverst i kommentarerne under denne videoen. Imidlertid er det ekstremt vigtigt at påpege et andet punkt for din sikkerhed og velvære. Jeg må være helt ærlig. Disse vaner er kraftige værktøj for forebygging og håndtering af tilstanden, men de erstatter ikke professionel medicinsk hjælp. Hvis du er over 60, er årlige konsultationer med urolog, inkluderet PSA-analyse og om nødvendig digital rektalundersøgelse, obligatoriske. Dette er guldstandarden for tidlig opdagelse af alvorlige sygdomme. Vanerne, vi har snakket om i dag, er lavet for at fungere sammen med anbefalingerne fra lægen din, slik at du aktivt kan deltage i at opretholde helsen og muligens reducere alvorlighedsgraden af symptomerne, men de erstatter aldrig medicinsk kontrol. Så lad os opsummere 3 enkle daglige vaner, som kan have stor indvirkning på helsen til prostataen din. Den første er strategisk hydrering. Drik mere vand i første halvdel af dagen og reducer indtaget om kvælden for at give blæren hvile. Den andre er medicin i bevægelse. En enkelt 15 minutters spacetur efter hovedmåltiderne forbedrer blodcirkulationen, stabiliserer blodsukkerniveauet og bekæmper betændelse. Den tredje er prostata-detox. Regelmæssig ejakulation, som videnskabelige studier viser, hjælper med at rense kirtlen og kan betydeligt reducere langsigtige risikoer. Helsen din er virkelig i dine hænder. Dette er ikke komplicerede eller dyre protokoller. Dette er enkle, tilgængelige trin, som du kan begynde at implementere i dag for at sikre en fremtid med mere komfort, frihed og energi. Jeg ville være interesseret i at vide, hvilken af disse 3 vaner overraskede dig mest, og hvilken vil du prøve at indføre allerede i dag. Skriv i kommentarerne nedenfor. For more science-based health tips to help you thrive in later life, be sure to subscribe to the channel and hit the bell so you don't miss any updates. And finally, if you know a friend, brother, or father who could benefit from this information, share this video with them. You can really make a difference in their health. Thank you for watching and for your health.